Så blev det bagedystid, Pernille. Ja. Er det fedt? Mega Du nyder fedt. det allerede? Ja, også okay. det. Og føler du dig stresset over, at det er jo trods alt et nyt køkken, ikke? Nej, jeg synes ikke, jeg er overhovedet stresset. Prøv at se, hvor rolig jeg er. Men du ser helt rolig ud. Du ser helt rolig ud. Hvis jeg stresser, så går det helt galt. Pernille skal lave en mørkegrøn kage. Kagen skal have hvide browniebunde af hvid chokolade, lime og kokos, og imellem dem en smørcreme med lime. Jeg er lynhurtig. Det er nu, du skal tro på det. Så tror jeg... Jeg har jo ikke mere chokolade af det der, så må jeg bare lave sådan en lavkagebund. Kan arbejde sammen, så kan vi udnytte hinandens kompetencer på bedste vis. Altså, Sean laver det meste, at jeg kommenterer. Nu er jeg ikke sådan den store keramiker, ligesom Emil han er, men nu prøver jeg. Man er nok lidt rundt oven i hjernen, selvom man prøver at bevare roen, ikke også? I dag, der husker jeg melet. Der står det frem. Det er godt. Det er godt. Ja. Det her, det er 100% på, at de godt kan lide. Det var alt for flad min smag i går. Der kommer så meget smag, så de glemmer det aldrig. Ja, Pernille håber